Hey folkens, Max her, og velkommen til en ny Fortnite-video. Der er kommet en nyt game mode i Fortnite, Junkyard Jukes, som var med i World Cup Creative Game Mode. Hvis I husker det, til jer der har set det, så er det kommet. Det hedder Junkyard Jukes, som sagt. Det er egentlig bare prop hunt. Det går ud på, at der er nogen i midten, og så er man fire forskellige teams, eller tre forskellige teams. Og så gælder det simpelthen efter at komme ned og få en masse point. Men I får lov til at se videoen, og så kan I se, hvordan det her fungerer. I hvert fald, hvis I vil have flere af de her game mode-videoer, så smid et like, smid en kommentar nedenunder, og selvfølgelig subscribe. Hvis du er ny på kanalen. I hvert fald rammer vi 96.000 subscribers, så kommer der to giveaways, nemlig en 13.500 V-Bucks giveaway plus en giveaway på den skar, som jeg unboxede i går på videoen. Så gå ind og tjek den ud, hvis I ikke allerede har set. I hvert fald så må I nyde videoen. Jeg hedder lige spise, mand. Så er jeg ikke hey, hallo. Boom. Og røg den bare. Ja, vi ses. Og boom, baby. Stærkt. Boom, baby. Okay, jeg så en lige før herovre. Ah, jeg got you. Jeg tænker nok, jeg synes ikke, jeg havde set den nisse før. Sådan der. Okay, hvor mange points har vi? Hvor vi ikke points for at dræbe folk? Ja, ja. Det er synd for ham der. Han står altid stille. Bjergård, jo, det er første mølle. Magnus, tak for de 3 kroner. Du skal dog donere over 5 kroner, før det kommer op på skærmen. Leder med. Let's go! Altså, er det ham, der har fået op til flere gange den samme spiller? Vi skal have lavet en command på det også. Oh, jeg så ham der lige før. Nisse. Kom nu frem. Kom nu. Let's go. G to the D. Round 1. Ud af 4 der. Hey, Max, lige kommet ind på stream. Skal være sub for at spille med dig? Ja, det skal man, Magnus. Det koster 37 kroner, eller 42 kroner. Men ja, det skal man. Og velkommen til, Magnus. Godt at se dig herinde. Hey, Martin. GG til dig. Velkommen til, buddy. How are you doing, man? Okay, vi starter småt, fordi det er en masse point. Det er mega svært at ramme de små der. Så vi tager bare lige hurtigt den her. Nu ved jeg godt, at de stream sniper og så videre, men nu må vi se. Nu må vi se. Let's go. Nu er det bare run. Run, let's go. Points til os der. Easy. Det er bare med at få... vi skal vinde det her game. Let's go. Easy points. Let's go. Let's go. Nu er det bare... Nu er vi en statue. I ikke set mig. Ikke set. Ah, piss, man. Han havde set mig. Rip mig, man. Rest in peace. Har du vidst... Ja, jeg har godt set det, Martin. Det er fandme rip, der. Okay, vi prøver sådan en her. Jeg ved ikke, jeg håber ikke på, at de streamsniper sidder og klukker derude. Lad være med at streame mig bare. XD. Men det kan jeg selvfølgelig ikke rigtig gøre noget ved. Okay. Jeg tror, jeg kan nå den her. Let's go, let's go. Et point til os igen. G to the D. Okay, det går ikke særlig godt for os. Hvad? Det går eddermame ikke særlig godt for os. Ja, tak. Hvordan kan vi ikke have flere points? Jeg synes eddermame, vi skyder dem tit. Eller er det bare mig? Yeah.
Okay, vi har den her, Let's go! Det er med mange points det her, når vi får den her ned. Så er der points til os. Jeg forstår bare ikke, hvordan de andre kan have flere points end til os. Jeg synes eddermame, at vi skyder dem tit. Helt legende, hvad så skoldkist din big boy? How are you doing, man? Okay, vi ligger heldigvis ikke aller nederst lige nu. Okay. Det går også godt. Jeg har det pissegodt, Nela. I'm doing pretty good. Okay, next round. Vi bliver nødt til lige at få skudt dem her. Hey. Oh, helvede, Weiss. Du, hvordan kan du have 88 point i 2? I bruger snydekoder, det mener jeg. Vi bliver nødt til lige at steppe op sejleren. Og energihuset og den farlige mand. Vi bliver nødt til at steppe op sejleren. Okay, vi har den her run. Nu skal vi videre med dem bare løbe. Og det kan kun gå for langsomt. I'm good, bro. Fedt at høre, Skullkist. Jeg er fedt at høre, Martin. Nice. Okay, points til os. Så er de eddermame kommet mange gange ned. Evice, du owner 34 point. Og Frederik, du er pretty good der. Hvad laver de her to bamser, mand? Ej, hvad mener du? Evice, du sidder så meget og ser på min stream lige nu. Du er så ulækker, Evice. Sidder bare streamsniper. Vi ses, Jepkel. Siger, man. Du sidder bare lige og streamsniper, jeg ved det. Det edder med streamsnipe, der vil noget, det der. Hold nu kæft, man. Evice, hvis du skyder mig nu, så ved jeg, det er streamsnipe. Just saying, man. Ægt. Vi har en banan. Hvad laver du, energihus? Vi skal derned, mand. Let's go. Altså, jeg tænker sådan en som den her, den er... Nogle af sådan en snemand der, den er jo obvious, hvis man tager den. Du sidder og streamsniper, Evice. Du sidder inde i min chat lige nu, og så skriver du, hvad snakker du om, ikke, Steen? Energihuset giver os da point i stedet for at løbe rundt der som en fucking banana. Points til os. Yeah, Chuck! Let's go. Hvordan kan I have så mange points, Plaffers? Rallerboy, han carrier jer for vildt. Lige nu, det edder med sygt der. Vi bliver nødt til... vi kan ikke nå den her. Der er 5 sekunder. Vi kan ikke rigtig nå den her. We cannot. Nu skal jeg godt nok skyde en masse af jer. Sidste runde. Nu, Sejlern, vi bliver nødt til at steppe op her. Vi bliver nødt til at steppe op det her. Det kan ikke passe. Hvordan det bliver. Okay? Jo, tusind tak for det, mand. Jeg håber, du har en god stream, PooChamp. Thank you, my man. Ja, yeah, Chuck. Thank you, big boy. Altså, jeg forstår ikke... Rallerboy og Frederik, om I har fået en teknik til at snyde eller et eller andet. For I æder med mange points. Ja, ja, men prøv at høre. Et host er et host, PooChamp, og jeg sætter pris på hver eneste host. Det gør jeg sgu. Det betyder ekstremt meget for mig, mand. Thank you, man. Ikke lige nu, Assassin. Jeg håber i hvert fald, du havde en flæk i stream, mand. Let's go. Points to us, points to us. Det ved man også tæt på det der. Det var ikke meningen, jeg skulle ramme den der trampolin der. En anden plads for mig vil være fint nok. Jeg synes, den her den er nem at komme i mål med. Jeg synes ikke, den er så... Den er lidt svær at spot, fordi der er en del af den. Jeg synes, den her den er rimelig nice at være. Alright. Vi venter lige til, det bliver sort. Vi har Sejlern, han vælger også at blive ham. Ej, Plaffers. What do you mean? Det kan ikke passe det her. Nu bliver jeg nødt til lige at steppe op her. Du må have en... Jeg er lige mod på, Jim. God dag til dig. Tak for dit toast, bro. Thank you, man.
Thank you very much, man. Ah, seriøst, mand. Nej, rest in peace, mand. Vi kom på en anden plads, gjorde vi ikke det? Lad os se, hvem der vandt. Vi har på første pladsen Rallerboy, Bot Frederik og Plafos. Carried af Frederik og Rallerboy. Så har vi på en anden plads Maxa, den farlige, Sejleren og Energihuset. Så har vi Sunshine på tredje plads, Evice. Rest in peace, man. Rest in peace, man. Tak for games. Lad os hoppe ind og spille noget andet i stedet for. XD, Plafos. Du bliver totalt carried. Det gør du, bro. Okay. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yeah. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yeah. Er vi enige eller hvad? Det er muscle gang. Er vi enige